Der er noget her. Gigabyte skærm. Spændende. 160 fps 4K. Det er forklaret niveauet. Der skal 144 til. Men tastaturen der ser sgu lidt spud. Jeg vil købe nyt tastatur, hvis jeg er dig. Det ligner membran tastatur, det der. Mus og musbord er egentlig fint nok. Og du har egentlig også fint nok plads. Jeg vil sige, nyt tastatur, og så skærmholder. Always. Always. Så giv mig en. Jeg gav dig sgu da en sidste år. Du gav den faktisk bare til din lillebror, gjorde du ikke? Jeg købte en skærm til din lillebror. So bad. Jamen gav den til min bror. Jamen, det var da også dumt. Stupid fucking mistakes, man. Fordi han er en guds søster. Der er den der mikrofon igen. Den haunter mig i mine dreams, den der. Og det er fucking sjovt, guys. Hver gang jeg kommer, eller jeg ved ikke om det er hver gang, men jeg kommenterer på den mikrofon der, ikke også. Folk har skrevet til mig i DM på Instagram. Og det er også fordi jeg kommenterer på Blue Yeti, en fucking mærkelig stor mikrofon. Tex, hvorfor hvad er det du har imod Blue Yeti og HyperX mikrofonen, hva'? Hvad Tex? Hvad er du imod? Hvad har du imod dem? Jeg har ikke noget personligt imod dem, men det er bare dårlig sound engineering og dårligt design. Hvad er du imod dem, Tex? Tex, hvad er du imod dem? Ikke. Men hvorfor køber man en gamer mikrofon? Det er som at købe en Razer mikrofon. Det er som at købe en så guys, gaming mikrofoner, fuck nu det. Det er pis. Hvad synes du om røde ind til USB mic? Den er nice. Det skulle altså fint nok setup det her. Måske det kunne godt være lidt mere clean, måske noget cable management eller andet. Går der et kabel fra mikrofonen og så herned. Der skal jeg lige styre på de kabler der. Der er en der lige har taget sit billede efter han er kommet ud af bad. Det kan jeg ikke lige se hvad der foregår der. Hvad er vi her? Wait a minute. Åh her. Guys, man kan altså sætte webcam oven på skærmene. Det er et smart koncept. Så er det seriøst derfor, at jeg går ind på dansk Twitch, og så ser jeg alle mulige streamere, der har jordens mest funky kameravinkel. Det mener jeg. Lad os lige prøve at se en gang her. Hvad har vi? Der må sidde en eller anden, der bare har en eller anden fucking scoofed kamera. De ligger nok hernede i sådan noget 10 viewers-agtigt noget. Der ligger altid dem med en scoofed kameravinkel. Der må være en eller anden. Underboy. Puk. Jeg elsker bare. Der er ikke noget, der skriger mere. Fucking tryhard CS, face it, levity, global elite, supreme, trust, factor, cocksuck, trusted mode, minus third party software i launch options, agtige dude. Når man har et 4-3 kamera, man har stretchet til 16:9. Når, altså en ting er, at man sidder og stretcher sit CS gameplay, når man stretcher sit webcam, så er det altså, sådan er altså helt galt. Jeg har et fucking kamera, som webcam, og det er på toppen af skærmen. Jamen det er så mærkeligt det der. Der er en... Jeg kan ikke engang vise det, kan jeg det? Den er for stram. Men der er sådan en lille klap bag, man lige kan... Altså min navn er ovenpå. Jeg har et webcam herovre. Hvor det gør stretchen. Og jo, det er fint nok at stretche gameplay, men man stretcher ikke sit kamera. Men det er fordi, der er en anden dude, der har sat sine options til at være sådan her. Kan jeg overhovedet ændre det til det? Det tror jeg ikke engang, jeg kan. Jo. Nå, men så lad os sige, det er fordi, han swip... har han det sådan her? Ja. Sådan der. Så har han sit webcam. Sådan her, ikke også? Hans webcam, det har måske den opløsning. Det er nok ikke 4-3, det her. Sådan der måske. Det der, det er hans opløsning på hans webcam. Men så fordi han ikke har gået ind i indstillingerne og sat til 16:9, så stretcher... Jeg synes, OBS det er booked, det mener jeg. Sådan der. Kan jeg få lov til at gøre det ordentligt nu? Sådan der. Ja, sådan der. Okay, så her. Så i hans webcam, det ser måske originalt sådan ud. Men så fordi, at han ikke kan finde ud af at så sætte fra 4:3 til 16:9 i indstillinger, så gør han sådan her med sin webcam, og så sidder han og spiller CS. Hvad så boys, man? Velkommen til level 10 Faceit gameplay. Jeg er sammen med femmands dansk stack. Vi har lige siddet inde på GDR Scrim Grief Nest. Og så sidder der og spillet Counter-Strike de sidste 10 timer. Jeg har en Boris DD-pad M9, og jeg har været til 5 lands derovre her, hvor jeg har spillet på enormt højt professionel-agtighedsniveau. Altså, det er fuldstændig sådan noget. Det er, synes, hver gang jeg ser en streamer, som har sådan et webcam, ikke? Jeg tænker bare, okay, manden her, han sidder og sveder CS 10 gange om dagen. Altså, han spiller med keyboardet 90 grader, sidder sådan her og spiller, og sidder bare giver den los. Forstår I? Det er fucking sjovt, så mange der stretcher deres webcam. Det er ikke fordi folk har et dårligt webcam. Jeg tror, at det er folk der bruger sådan et tit sådan C922, eller et eller andet den stil. Men de har bare stretchet webcamet. Ja, ham her, guys. Vi har fundet ham, der sidder og streamer. Det er ham der, chat. For bare hagecam. Fuck, hvor fedt. Hvordan gør man det 16:9? Man har option her, og så går man ind i custom. I stedet for at sige, folk har nok den på device default, men du skal sætte den til custom, og så skal du sørge for resolution. Den er 920x1080, eller 1280x720, eller sådan noget der. Det er jo den her resolution her, altså. Det er fordi folk, de har den bare til device default, eller normalt, så er device default på et webcam. Det er bare 4:3 eller sådan noget. Har jeg X3 wireless god den, ja? Det kunne også være sjovt nok at køre ind på, okay. Det ved jeg så bare ikke, hvordan det vil blive taget imod, men jeg har faktisk en anden idé her. Men hvis vi går ind på streams, og jeg fortæller, hvad man sådan kunne gøre anderledes,
sådan, hvad skal man gøre med overlæg? Hvad skal man lige fikse hurtigt for at få det til at se federe ud og sådan noget der? Lyd og sådan noget der. Det kunne være fedt nok, men jeg tror det, altså, jeg tror det ville være federe, hvis du var view, fordi jeg har set nogle YouTubers gøre det i udlandet, men det er viewers, der sender den. Jeg ved ikke, hvordan det bliver taget imod, hvis jeg går ind på random streams, og så bare sidder og hakker ned på deres streams, uden de sådan har bedt om det. Fordi folk, der har sendt setups ind, de har jo bedt om, at jeg sidder og sviner dem til. Det har dem her jo ikke. Nå, men så lad os tage nogen, der er helt nede i bunden, fordi... Hvis jeg sidder og trykker hernede på streamdækken, så kan jeg simpelthen sidde og skifte senere. Og det er det, jeg sidder og skifte senere på, når jeg sidder og streamer. Så det er rigtig lækker her, jeg også sidder og starte Spotify-sangen. Og noget rigtig smart, jeg også lige har fundet ud af, at man kan med den, det er, at man kan skrue op for lyden i Spotify. Fordi normalt har jeg skulle tage ud af spillet, skrue ned på spillet og så hoppe ind igen. Eller skrue ned på Spotify og så hoppe ind i spillet igen. Nu kan jeg bare trykke her, og så er den fuld knald hernede i... Men på Spotify, så kan jeg trykke ned igen, og så er den ligesom, så er bare en mindre der nu. Jo, det er det. Ja, jeg så sat din video, eller din gameset. Så det er, hvor lækkert at man kan det, og så har jeg også en, jamen det er også, så kan jeg også sidde og mute min mikrofon. Fuck, han er goated. Der er masse ting der, og så over på min anden. Jo, det er det. Jeg har sat din video her, men lige. Han er så op, mand. Jeg har sat din video her. Fordi jeg så selv dit sikker, fordi jeg skal selv have en. Hvad skal han have? Jeg skal også selv have en ny PC. Oh. Så jeg... Det... Du... Det er man... Nu bunker jeg CPU, ja. Det skal jeg have. Jeg har i5, så jeg kan ikke engang. Så jeg... Jeg så kigger på de sikker. Streamlæg, der skifter jeg for eksempel spil ind på Twitch. Hvis jeg sidder og spiller et andet spil, så sørger jeg for, at det bliver skiftet. Og så har jeg noget, hvor jeg kan trykke nogle keywords og noget sellout, hvor jeg skal dele min Instagram i chat. Og det var sådan, det var lidt praktisk. Du tager for det, Mads. Hva? Når du show, Lars? Hvor til min stream og sådan noget der. Nej, hvad mener du? Troede de, det var etus, at det samme. Så det er det, jeg bruger dem til. Så har jeg selvfølgelig også en skærm her. To skærm her. Det er nogle, jeg har fået af Acer. 65 Hz, 40p. Jeg ville faktisk gerne bruge de her til at give. Jo, det er fuck, han er sød. Han skal lige have sin nye PC, guys. Han mangler kun 1500 til ny PC. Jo, tusind tak, Jaja. Det sætter jeg skor pris. Tusind tak for, hvor meget var det? 316. Jo, du skal bare have en ny besøg. Jeg udforsker min nøgnekrop. Miniatyrist. Helt ned i mindste detaljer. Jeg klipper den. Stopper du lige inden mit setup for helvede, Jax. Det er beklageligt, hvor I tager 20 kroner, man. Jo, Jaja, fuck, du syg. Ej, guys, tak for follow. Tusind tak. En trappe, der ser med. Fuck, han er cute, man. Ej, det er fuck, du er syg. Tak det. Ej. Så mangler vi bare tre lapper. Ej, Jeff, man. Han er bare tre lapper, man. Så er han der. Ej, Jeff, tak for det. Det er en leg på fri. Ser han med? Smipper han? Jeg tror da ikke, han ved, der er 1300 som er. Det er Jaja, jeg får så en. Det her. Så skal jeg have en ny grafikkort. Men jeg får det hedder 200. Jeg mener, det hedder det her. 200 ST. Det er det grafikkort, jeg får. Det ser godt ud. Godt med. Ja. Ej, Jaja, man. Ej, Jasmine, det er skabt i grafikkort, det får jeg af min ven. Jeg køber den her, så får jeg en grafikkort, så... Han får grafikkort, og så er det easy clap. Jasmine, du er så syg. Ej, jeg har så ondt i mave. Jeg ser lige din video. Men når jeg sidder og streamer, så er en eller anden grund, og det er noget, jeg har fundet ud af igennem 2-3 år. Du kan ikke sidde og streame med en 1440p-skærm, medmindre man har en streaming PC. Så det er droppet. Jeg kører med en 240Hz ASUS-skærm i stedet for, som jeg også selv... Du er tough for... Du giver altså, så giver jeg en... Hvad mener du? Jeg giver dig en
Dong. Oh no. For helvede. Bliver mere end du tager. Så den der, den... Sådan noget med resten kunne være vildt koldt, men okay, det er mange penge. Yes, ja. True. Det tror jeg. Han er så op ved mig, mand. Drengerøv. Jo, Jeff, mand. Du er så syg. Hvor man ser med dig nu. Stonks. Fuck, jeg har rundt mave lige nu. Så ser på din kanal, der er 0,3 kroner. Tjo, han skal bare se nogle flere videoer. Men nej, nu ligger han stats. Øj, han er ved for partner. Puk. Den er sgu meget nice. Jeg havde egentlig købt den her, fordi jeg havde først en BenQ-skærm. Og sådan kunne jeg pokke, så man gør, at bruge mit gift og top penge på det. Prøv at kigge chat og sweep. Ser han med? Skal vi gøre det, chat? Jo, du ser med. Hvad så du, man? Fuck, man, du ser med. Way too dank, man. Nice. Ej, hvis jeg overvejer at hente en kold øl for din skyld, skal jeg det? En måneder? For min skyld? Så ja, hvis jeg skal hente en kold øl for Jack. Hente en okay, guys, vi gør det her, fordi han er sub ind med mig, og nu har I været så søde med mig hele december måned, og min subs, de er afsted helt vildt, så nu giver vi sgu lidt tilbage igen. Han går nu, han går. Guys, don't tell. Lortetime. Ej, det bliver godt der. Han kommer tilbage, og så bliver han bare helt mærkeligt. Det er da en billig PC, han skal have der. 3.000 for en PC, det er fandme billigt. PC booked. Så kommer om lidt. Og så venter vi. Det var den nye Prodigy. Ej, nej, guys. Men nu har I fandme givet den gas og støttet mig hele december måned. Og I har købt antisimp, og I har givet den gas. Så tak for det, guys. Nu giver jeg lidt tilbage, ikke? Siger han skal bunde. Når jeg hentede han en øl. Den omgangspakke, det er kun motherboard, det er derfor, det er kun 3.000. Og ja, men altså, hvis han kan få lov til at... Fordi han får vist grafikkort af sin kammerat. Så kan jeg lige give CPU og grafikkort, eller CPU og bundkort og sådan noget. Jamen, den opgraderingspakke, han så ud til at købe ind på komplet, den så sgu også nice nok ud. Så det må jeg sgu sige, den er 100. Tak for den basis, man. Tak for de 9 måneder, man. Tak for det. Jeg kan se, at de gifter sig også på sidste måned, de begynder at falde fra hinanden. No. Men den tid må han virkelig have ondt i maven. Jo. Hvad for har jeg så mange penge? Ej, ja. Go du, mand. Han sidder og ser min video, og når han sidder og chiller. Jeg har lige opdaget det lige nu. Ej, jeg er helt svimmel. Han er helt svimmel, guys. Fuck, er det så cute, mand. Det er mere i dag. Fuck, han er vild. Ej, Jack. Hold kæft, jeg har ondt i min mave. Han har ondt i maven, mand. Han har drukket for mange bajer. Jo, jeg har ikke topt det nu i dag med ham. Jeg håber lidt, jeg har. Jo, top det, gutter. Har den. Han har ondt i maven, chat. Hjælp ham. Giv mig et glas vand. Fuck, jeg har ondt i maven lige nu. Ej, Jack. Tud, tak. Det sætter jeg. Fuck, en skør pris. Nu skal jeg spille CS. Ej. Jeg tror, jeg skal ringe til min mor. Nej! Eller min fætter. Hør, jeg ringer til min fætter. Fætter Daniel! Jeg ringer til fætter! Velkommen til voicemail. Ej, jeg tager et telefon. Ej, man. Jeg har ondt i min mave lige nu. Yes, man. Han skal sgu da have en mavesyretablet, man. Hvad fanden? Fætter Daniel tager den ikke, man. No. Fuck, man. Jeg har ondt i mave lige nu. Hvorfor har du ondt i maven? Åh, han er skøn, mand. Hvem skal jeg ringe til? Okay, jeg ringer ring til skat. Hvem skal jeg ringe til? Nej, jeg ved godt, hvem jeg ringer til. Ring til min dame. Yo, go du. Han har både tjek på, og nu er han også for ny computer. Kæft, mand. Mand, han lever livet PC. Ej, fuck damer, mand. Hvem ringer vi til? Jeg ringer og siger til min fætter, på de ringer. Det er sindssygt. Fuck damer, mand. Fuck, han er iskold, mand. Kæmpe antisem lige der. Jack, mand, jeg har så ondt mave. Jeg får så dårlig. Hvorfor? Ring til Dan. Det gør jeg også. Ej, Jack. Hvorfor har du ondt mave? Det er så meget. Jeg har lige... Prøv at se, jeg har lige spist mine nudler.
De skulle da ikke kogt, er de det? Det er derfor, jeg har ondt i min mave. Det er fra Kida, mand. Jeg har så ondt i min mave. Han har bare fået dum numse Kida-boks, mand. Hvad så? De var 3 år for gamle. Mand. Fuck, er der så i? Så har han bare fået dum numse Kida med. Kæft, mand. Spis mere. Det er derfor, jeg har været ude af sin Kida, mand. Han har bare spist en 3 år for gammel kinakas, mand. Han har mand. Det er derfor, jeg er lige kommet. Tak, Tessa. Tak, Tessa. Tak, Tessa. Skyd ud til Tessa. Tak, Tessa. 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 Nihau. Nihau, Tessa. Fuck, han er sej, mand. Skal vi høre en kita-bussi? Er det det? Åh, han er vild, mand. Mange followers har han lige. Giv mig en kita. Yo, guys, lad os lige få ham op på nogle flere followers, men han er sgu da fucking wholesome. Hvad musik skal jeg høre? Prøv lige at gå ind og følge ham en gang. Han er på cirka 700 følgere lige nu. Den kan vi godt få op på 1400 i hvert fald. Yo, Zeus! Go to dude! Okay! Så er der fandme råd til en ny PC, mand. Han genstarter jo. Min far, han sover. Yo, Zeus, du er en legende, mand. Tak for det, bro. Jeg kan jo op. Du er goated. Jo. En ordentlig gamer, det er ikke rigtigt, mand. Bro, han har spist 3 år gamle nudler. Og hans mave kæmper bare den vildeste kamp. Og mega fucking flå hans røvhul i småstykker lige nu. Og han sidder stadig og streamer. Det er fandme, så er man altså bare content grinder. Tjek, så har han sendt mig. Nice, Carsten. I skal bare hoppe ind og follow ham, chat. Hallo, Carsten. Jeg har lige fået 4.000. Jeg har lige fået 4.000. Hvor mange followers har han nu? Han lige fået 100 followers, er det? Bare op ind og follow ham. Han skal lige op på 1.400 followers i hvert fald. Perfekt. Kan du se det? Fuck, han er cute, man. Jeg har lige fået 4 lopper. Jeg ved ikke. Det er bare en, der snakker pind til mig. Ej, jeg har jo en mave, mand. Det er sådan. Jeg tror, jeg får Mari i nat. Dr. Martin, så hvis man, du har ingenting. Og jeg har været til prøve. Han består sin prøve i dag. Okay, men jo. Hvad var det? Ja. Ja, det gør vi. Hej. Hvem skal jeg ringe til? Jeg har så ondt i mave, mand. Hvordan gik? Vil du se det, da? Vil du se? Okay, kig her. Streamer han det? Jo, hvem er det, der har så mange penge? Og min mave. Way too dank, man. Tak. Så to fresh 22, hvem skal jeg ringe til? Ej, jeg har så ondt i min mave. Guys, giv ham lige en tablet, man. Han har ondt i maven. Hvad er det et, der? Kør. Jeg tror, vi er klar til at gå i gang. Ja. Skal jeg bare begynde at åbne min cam? Eller på min skærm. Han har streamet sin semesterprøve! Morten fortæller lige, hvordan det kommer til at foregå. Ja, okay. Thomas, det kommer til at foregå, det er, at vi inddeler den ved at opdele i tre dele, hvad hedder den, og selve semesterprøven. Okay, han har i hvert fald brug for en ny computer. 770 grafikkort og i5. Kæft, han får en smække PC. Det, du har omkring det emne, du selv har valgt. Som i foråret, hvad hedder det? Det der er 3 ram, jamen den er helt slem, den computer er. Godt, han får sig en ny. Yo, Koo! I'm Koo, who's got donations! Let's go, Koo! Yo, Koo, tak for 200... Nå, han kaldte Koo! Han kender ham! Okay, Thomas kender Koo! Så jeg skal have en bedre sexa. Om Koo, hvis jeg har donationer, man spørger han det, man. Let's go, Koo. Let's take, man. Han har købt dronning. Han har købt 3 år gamle nudler. Han har noget i maven. Så Thomas, han har haft en lidt turbulent tirsdag. Han har været oppe i sin semesterprøve. Og så har han spist 3 år gamle nudler, der nu gør, han har lidt ondt i maven. Det var alt for yo! Jeg kommer op på IK Followers. I, C, 2, tak. Placere og B, nej, placere og D med massnære og samsnære og D og hydesnære.
Skal jeg bare begynde nu? Han har fået 300 followers næsten. Okay. Okay, det her, det... Min forlærer, han blev så sur, at man kan høre på min mikrofon. Så siger de, Thomas, hvem er det, der spiller høj musik? Fuck, de var sur på mig. Så slåste jeg sig. Hvor der var i hånden, der med i sin prøve? Så gik jeg ud. Så har jeg... Jeg viser, hvor stærk community er, men jamen, det er fucking fedt, mand. Jeg holder 100 chat. Yeah. Her. Kig. Det kan man sige. Mm. Ja. Kig. Så det var ikke noget, du behøvede at være så nervøs for. Det er jo gået rigtig godt. Ja. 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 Og du har selvfølgelig, vi har... Det, jeg Just, have, skal du... vil du have VIP? Så jeg fester, du vil have VIP. Fuck, jo, tak griner, for man. Det. Det er jeg meget glad i det. Og spørger. Ja. Det var man sige. Mm. Ja. Så det var ikke noget, du behøvede at være så nervøs for. Det er jo gået rigtig godt. Yeah. Jeg vil have VIP. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Og du har selvfølgelig, vi har, det, AK og jeg, vi kan godt sige med det samme begge to, at du har bestået simpelthen. Så. Jeg synes, jo, du har en ekstra timeout. Det er jeg meget glad. Han har allerede fået to. Jeg var skød. Jeg var sådan lidt sådan, lidt sådan lidt bange, og så, nej, hvad skal man forklare, og det. Det skal du ikke være. Du ved det, du kan jo godt. Se, jeg har forskrevet det. Det skal nok hjælpe, når det er, du går for det. Ja, og det er nogle rigtig gode billeder, du har snakket ud fra, og du kan fint svare på de spørgsmål, vi har. Du kommer med gode eksempler. Mm. Så der var ikke noget at være nervøs for det er gået. Tak, VIP nu. Sats. Du kan godt være stolt af dig selv. Det var flot klart. Ja, det er jeg, og når I siger det. Var bare lidt spændende, hvor det giver en spørgsmål, at man så, nej, hvad skal man svare, fordi man er sådan lidt bange, hvis man ikke kan huske det, men når man forstår, hvad man kan gøre, så kan jeg gøre det. Blanke på 40 kroner også. Genial. Han er så op i en osmer, mand. Han sidder tit og ser streamen, så nu så jeg bare lige, han var live og så min YouTube-video. Så det vil gøre.